fald. Morgen alle sammen. Jeg har sovet alt for længe i dag. Det vil sige, at jeg satte alarm til sådan noget klokken 20:08. Og nu er klokken lidt over 10. Jeg har bare ligget i sengen og set TikTok. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Tiden går så stærkt. Nogle gange så hader jeg TikTok, fordi at jeg kan bruge alt for lang tid. Vi skal bruge mere tid på YouTube. Er vi enige? Kom du også op, Mika? Det kan jeg. Godmorgen. Godmorgen, min skat. Vi sidder og laver to-do-lister for i dag. Vi sidder og skriver ned, hvad vi skal nå, hvad vi skal nå andre dage, hvad for nogle ting, vi skal anskaffe til huset, hvad for nogle ting, vi skal afskaffe. Vi prøver virkelig at få et lidt mere sådan overblik over vores liv, både sådan personligt, men også arbejdsmæssigt. Og vores to sidste dage har virkelig været gode, føler jeg, fordi vi har været sådan, vi ryddede hele huset op, og så gjorde vi rent sådan på badeværelset. Og du rensede vores puff, altså sådan nogle små ting. Du satte vores opvaskemaskine i gang med sådan noget renseting. Afkalkning. System. Rensede resten nede i badet. Det var klamt, ja. Det var rigtig klamt. Vi prøver bare at få sådan lidt mere et overblik og få nogle ting sådan krydset af, så man lidt mere får overskud i sit hoved. Overskud i hovedet, det er godt. Vi prøver at gøre nogle ting, som gør, at vi får mindre stress i hverdagen. Og det skal vi også i dag, ikke? Det skal vi. Vi har faktisk aftalt, at vi måske fremover skal om morgenen samle os her ved bordet, gå igennem, hvad der skal ske på dagen med en kop kaffe, og så måske tage ud og træne og komme tilbage, og så bare køre en to-do-list igennem og så hygge. Det var også mega dejligt i går, at vi bare sad og spillede PlayStation. Ja, vi spillede PlayStation. Det er første gang, jeg har gamet med dig i mit liv. Nærmest. Altså, det er første gang, jeg sådan har spillet PlayStation i 2 timer. Det var virkelig voldsomt. Det var fantastisk. Det var sjovt. Det kan være, at vi skal gøre det i aften også. Det er virkelig et hyggeligt spil også. Men nu skal vi i gang med dagen. Vi har lige lidt arbejde, så tager vi ud og træner. Og så tilbage og arbejde videre. Lad os komme i gang. Nu er vi på vej til træning, og det er faktisk første gang, vi skal sådan træne i det her træningscenter. Vi er blevet medlem af. Vi har været medlem i snart 2 måneder, og vi har ikke sådan almindeligt trænet før. Vi har kun været på sådan nogle holdplan, hvor man laver et eller andet cirkeltræning eller cykelfitness, for eksempel spænding eller et eller andet. Jeg glæder mig. Kan ikke helt overskue det, men vi klarer den nok. Jeg skal bare lige i gang, ikke? Lige i gang. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har shorts på. Nej, det er simpelthen for koldt, det der. Jeg tror ikke, vi har nævnt det på min kanal, men vi har købt ny bil. I kan se videoen inde på Shaz og Mika-kanalen. Jeg skal prøve at huske at lægge et link til det oppe i kortet. Ja. Jeg glemmer det sikkert. Det er en Polestar 2. Den er super lækker. Det er en elbil, og jeg elsker bare den her beige interiør. Det gør virkelig meget. Better than the blue car we had before, I think. Så fik vi trænet. Det var super rart. Nu har jeg været i bad, og Mika han er i gang med at lave fiskefiléer til os. Så vi ses bare, når jeg er kommet i toget, og Mika er klar med nogle fiskefiléer. Så er der fiskefiléer. Mmm, mums! Det er bare lækkert efter en god træning. Synes jeg har rystet så meget under vores træning, ikke? Jeg har siddet og kigget lidt på brudekjole. Ikke brudekjole, what the flip. Brudepigekjole. Bare rolig, jeg skal ikke giftes igen. Og jeg har fundet den her. Jeg har nemlig fundet den her brune satinkjole. Den er så flot. Så den tænker jeg lige at få bestilt hjem. Min bror han skal nemlig giftes her den 11. februar. Og jeg skal simpelthen være brudepige. Jeg har prøvet det meget få gange. Jeg tror, jeg har prøvet det en gang eller sådan noget. Og det er super stort, føler jeg selv. Så. Noget, jeg altid bruger, når jeg shopper, det er Molly. Molly er det her gratis værktøj, som er perfekt, når du online shopper. Det kan spare dig tid, penge og besvær. Det Molly gør, er at søge efter rabatkoder, og så aktiverer den, som giver mest rabat. Altså den med højst besparelse, så du kan spare flest muligt penge. Som I kan se her, så har jeg Molly aktiveret, og Molly siger simpelthen, Yubi, nu skal du spare! Så vi kan bare trykke check rabatkode, og så går hun simpelthen i gang. Jeg er i gang, og hun har allerede skaffet mig 126,70 danske kroner. Og det er altså en kjole til kun 519 kroner, så tag ikke lige af, hvor mange sider jeg har åbnet. Det er pinligt, det her. Så vil jeg også bare lige vise en anden feature. Man kan nemlig smutte ned her i den her boks, og så kan man se, at jeg har valgt en god side. Det vil altså sige, at brugerne giver Naked gode anmeldelser. 3,8 ud af 5 stjerner ud af 8.077 anmeldelser. Så det gør det altså virkelig
virkelig overskueligt bare lige at tjekke, om det er en god side, man er inde på, ved at Molly viser Trustpilot anmeldelser. Jubi! Jeg har skaffet dig 126,70 kr i rabat. Så nu koster min kjole altså kun 363 kr. Molly virker på din iPhone, hvis du har sådan en, og så virker den altså også på din PC, hvis du bruger Safari eller Chrome. Efter du har downloadet den på din iPhone, så skal man bare lige følge den der guide, der er i appen, omkring hvordan man aktiverer Molly. Det er super nemt. En helt ny funktion er også, at den kan sige, hvis man kan få det her produkt, jeg kigger på, billigere andre steder. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Jeg trykker på Molly her. Spar 200 kr. Måske kan du finde lavere priser. Her kan I se, at den koster 1100 kr. Men hvis jeg smutter ind på et af de her links, så kan jeg måske få det billigere. Her for eksempel kan jeg få den i sort til 955 kr. I kan tjekke Molly ud via linket, der er nede i min beskrivelse, så kan I spare en masse penge, når I online shopper. Mika og jeg, vi har købt sådan en kæmpe ny lampe. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det her, det er ret voldsomt. Men den giver virkelig meget lys. Perfekt, når det bare er super mørkt udenfor det meste af dagen. Så er det aftensmadstid. Vi har siddet og arbejdet i lang tid. We got to work, work, work this out. Flot sang og dans, Mika, det må jeg sige. Vi skal have rester fra i går, og det vil sige, at vi skal have lasagne. La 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 lasagne. Jeg har fundet på noget sjovt, som Mika og jeg vi skal lave bagefter. Mika ved det faktisk ikke engang endnu. Men det bliver rigtig sjovt. Rigtig underholdende, tror jeg. Nu spiser vi, og så ses vi til noget spas. Sæt dig ned her. Er det ikke engang nogen snacks? Det er ikke nogen snacks. Nej. Det er ikke nogen snacks. Har du bare regnet med, at det var snacks? Jeg har bare regnet med, at det var et eller andet lækkert i overraskelse. Det er ikke engang sådan super vildt. Vi skal bare lave en lille leg. Og det går simpelthen ud på, at du skal gætte priserne på mine makeup produkter. Er det for sjovt? Det er fordi, jeg tænker, at det er sjovt, fordi du vitterligt ikke har styr på, hvor meget makeup koster. Jeg aner jo ikke engang, hvad nogle gange, når du, altså, hver gang jeg ser makeup produkt inde på kontoret, så aner jeg jo ikke engang, hvad det er. Nej, jeg tænker, først skal du sige, hvad det er, og så skal du sige, hvor meget produktet koster. Okay, ja. Okay? Ja. Jeg kommer lige det, det lyder også meget sjovt, faktisk. Ja. Og så tænker jeg, at når du gætter priserne, hvis du gætter spot on, så får du det beløb, produktet har kostet til at købe PlayStation-spil for. Ja, er det rigtigt? Ej, er det kun, hvis jeg gætter spot on? Ja, men jeg vil sige, at jeg har rundet dem op til 10'ertal. 75, så koster det 80. Men der er nogle produkter, så der er altså lidt at... Ej, så skal det virkelig være god. Okay, vi starter med det her. Hvad er det, Mika? Det er en scrunchie. Nej, det var det der elastikker der. Ja. Nå, sådan en mushy. Det er squishy mellow. Nå, det er en blender. Ja. Det er en bums. Nå, det er en beauty blender. Ja, okay, det var okay. Og den har kostet... Nej, det er ikke. Hvor meget koster sådan en her? Hvad synes du, den ligner? Altså sådan... Jamen, den koster jo 30 kroner. Koster den 30, eller koster den sådan 150 kroner? 50 kroner. Nu har jeg bare taget, hvad den koster på Matas hjemmeside. Og der koster den 130 kroner. What? Jeg betaler nogle gange 130 kroner. Nej. Jo. Okay, så må jeg godt. Hvis du køber de der... Nej, de holder i lang tid jo. De der PlayStation-spil også. Ja. Eller for evigt. Hør her. Hvis du gættede den her rigtigt, så vil du få 130 kroner til et spil. Og jeg kan fortælle dig, at der er også nogle produkter, der er dyrere end den her. Så der er nogle penge at hente til PlayStation-spil. 130 kroner for sådan en skumfidus. Ja, yeah, I know. Men den er god. Hvad er det her? Huda Beauty. I kan lige være med herude. Hvad er det her? Får jeg også en belønning, hver gang jeg kan lade noget rigtigt, hvad det er? Nej, det er bare et... Altså... Det er bare en foundation. Nej. Nå, det er din lipgloss. Nej. Okay, det er også så klam, at sådan en lipgloss, det der. Hvad hedder en lille foundation? Concealer. Ja. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Ja. Var det god, Mika? Er det concealer, det der? Det er en concealer. Okay. Okay. Og den... Den har jo kostet sådan 5.000 kroner. Nej, den har jo kostet sådan... Den har kostet 400 kroner. Det rigtige svar er simpelthen 280 kroner. Oh. Så det var lidt billigere, end hvad okay, den lige havde regnet. Hey. Men jeg forstår godt, at du bliver forvirret over den. Ja, jeg bliver vildt forvirret. Jeg aner vildt ikke, om den har kostet 100 kroner eller 900 kroner. Det er sådan, jeg har det med makeup. Concealers, de koster ikke 900 kroner. Okay. Altså, det tror jeg sjældent, at man kan få en concealer for. Okay, næste. Åh, oh, kom nu. Hvad er det her? Det er jo bare en puder. Ja, det er rigtigt. Okay. Den her, den har kostet 200 kroner. 300 kroner. Ej, nu stopper det! Altså, nu har jeg bare taget... 300 kroner for sådan en der? Altså, jeg tror godt, man kan få dem billigere på tilbud og sådan noget, men det gør, kan man jo med alle de her ting. Så nu tager jeg bare vejledende pris. Og der er den altså til 300 kroner. Okay. Hvad er det her? Perleklæde. Ja, det er jo sådan en, jeg havde, da jeg var lille, hvor man lavede olie... Nej, i mine unge dage.
Og blev der også noget vandbaseret maling på papir. Så havde jeg sådan en der, og så tog man penslen. Okay, så du tror, det er maling? Nej, det er ikke maling. Jo, det er maling til dit ansigt. Men du, man bruger den der lille pensel. Det er jo børste. Den børste hedder det. Ej, det hedder en farvepuder. Jeg er i chok. Jeg troede, du var bedre til det. Nå nej, det er bare det er sminke. Nå nej, det er alt. Ja, det her, men, det bruges til øjnene. Ja, ja, det er øjenskygge. Ja, præcis. Ja. Okay, hvor meget den her koster? Den her... 499, det vil sige 500 kroner. Men vent, den koster 600 kroner. Den her, den koster 410 kroner. Nu stopper det. Men godt gæt okay. Ellers. Jeg gætter faktisk højt. Jeg tror virkelig, at make-up er dyrt. Så har vi den her. Hvad er det? Det er en lipgloss. Det er en læbestift. Læbestift. Den har kostet 80 kroner. 80 kroner. 310 kroner. What? 310 kroner. Nu stopper det. Den er jo dyre end puderen. Det går ikke super godt for dig, Mika, vil jeg bare lige sige. Nej, men altså, det er jo umuligt det her. Mika, så har vi den her. Eyeliner. Mm-hmm. Ja. En gul eyeliner fra Naked. Hvor meget koster den? Den her gule her, eyeliner koster 50 kroner. 50 kroner? Det er det rigtigt? 50 kroner til spil! Det kan jeg ikke bruge en skid på. Nej, der er ikke nogen spil på PlayStation, der koster 50 kroner. Jeg skal bruge sådan 500 kroner. Men tak. Ja, så lidt. Okay, Mika. Der er lige en sidste ting, og det er den her. Den der, den koster 700 kroner. 600 kroner. Okay, men jeg fik den. Nej, du gjorde ikke. Gælder. Please. Okay, 600 kroner. Det kan du ikke lide mig, for du fik 50 kroner. Jeg kunne have fået 600 kroner til PlayStation. Ja, du, ved du hvad? Den første sagde du faktisk 600 kroner til, så den skal du bare lige have gemt hertil. Okay, så gemmer jeg den nu. 600 kroner. Mika, det er for sent. Jeg keder det. Men godt klaret alligevel. 50 kroner til PlayStation spil! Det var lort. Så har Mika og jeg sat os i sofaen igen, fordi vi skal spille PlayStation. Mika har fået en PS5. Ja. Yeah. Er du glad for det? Meget. Det var også det, han kunne vinde spil til lige før, men du vandt 50 kroner. Og ja. Hvad du vil bruge på? Aner det ikke, men jeg har fået Jasmin til at game med mig. Vi har fundet et spil, der hedder It Takes Two, hvor man skal samarbejde. Vi spillede det sådan 2 timer i går, og du synes, det var sjovt, Jasmin. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Du synes, det var sjovt? Ja, jeg synes også, det er sjovt, ja. Og nu har vi også lige taget lidt is frem, så nu skal der bare hygges. Ej, det er hygge det her. Inden jeg lige smutter i seng, klokken er faktisk blevet, skal vi se, 12:02. Så har jeg lige en pakke her, jeg har fået hjem. Vi får nemlig sådan en mystery box til Baloo hver måned. Baloo ved bare, hvad der skal til at ske. Jeg kan sikkert lykke. Først vil jeg lige hive op, det er Lifetime. Efter den er god. Og så har vi fået nogle forskellige snacks. Skal vi lige se, hvad temaet er for den her kasse? Det er Asia theme. Åh nej, nu skal vi høre på ham. Og så har vi så den her kasse. Okay, det er faktisk en anden kasse. Og Baloo, han elsker de her snacks. Så har vi endnu et legetøj. Og flåtfjerner. Cooling bandana. Og noget andre snacks af alle mulige slags. Og her i var der også et legetøj. Den er virkelig nuttet, den her rosé. Så har jeg altså også fået sådan en... Hvad er det her? Er det til hundemad, tror jeg? Og så er der også sådan en indbygget skål i. Det er jo enten til hundemad eller til vand. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er til begge dele. Det er i hvert fald super smart, og det fylder jo ikke særlig meget. Det var sandsynligt det. Håber, du bliver glad for dine nye ting, Baloo. Baloo, han løber bare rundt og pjuer med hans nye pjuedyr. Han elsker det bare. Han er bare sådan... Det er jo, at jeg skal bare tænde dig ude på gangen. Ja, vi ses. Baloo, altså... Du er ikke larme så meget. Nå, men i hvert fald tusind tak, fordi I så med i dagens video. Jeg håber virkelig, I synes, det var dejligt. Jeg poster ikke super, super mange videoer på min YouTube-kanal lige for tiden, og det er simpelthen fordi... Altså, Baloo, giv mig lige en chance her. Det er simpelthen fordi, at vi fokuserer rigtig meget på Jazz og Mika-kanalen, og jeg lægger sådan det meste af min energi der. So that's why. Og så har vi også nogle andre sådan projekter ved siden af, som også optager rigtig meget af min tid. Men jeg kommer stadig ud med nogle videoer om måneden. Jeg håber, I synes, det er stadig hyggeligt at følge med her også. Og så må I bare have en rigtig, rigtig dejlig dag, og så ses vi jo snart igen. Enten her på min kanal, eller inde på Jazz og Mika-kanalen, eller på mine andre sociale medier, på Instagram eller TikTok, hvor jeg hedder Jasmin Desilet. Pas på jer selv. Ha' det godt. Hej hej.